Vi er midt under en PCV, eller en LAN-dag, hvor Goffer simpelthen skal have tape. Og som du kan se, har vi bundet hans ben rimelig frækt hernede. Kan det godt se noget? For satan! Ja. Nu skal vi finde sådan sammen, nærmest. Og så er det ikke mere, han kan godt bryde det, der er sikkert. Koster noget i ledene. Ja. Goffer har vidst det, at... men han vidste ikke, hvornår. Ja, armen er fin. Vi skal ned til Goffer, så kan være det. Og så skal lige sige til Goffer, han er under 1,60, og det er derfor, det går ud over ham. Der er sgu da ikke under 1,60 i dag. Nej, og så skal han ben heroppe, og så siger vi... Det er vigtigt. Hold hans fucking ben. Ja, men han skinnerben fast. Han skinnerben fast. Hallo. Kan vi ikke bare... Men nu er det rundt om her. Nej, hallo, bare løft hans overkrop heroppe af. Så skal han ligge. Hvornår er det? Det her det er mega mobning. Klokken er 20 minutter i 12. Er det så nej, det kan ikke. Og så vil du holde som en vælge på. Vi skal lige på chok, og så er der meget barn. Vi har siddet og aftalt det hele aften. Og nu skifter det. Prøv lige, er der ikke nogen, der sætter for hans mund? Jeg er træt af at høre på ham. Er der nogen, der har en kop, så? Hallo, hvem holder flasken? Hvem holder pikken? Jeg holder ikke nogen. Jeg holder koppen. Ej, jeg skal ikke. Altså, munden. Men har vi ikke sagt det sådan noget? Det synes du behageligt at pikke, jo. Først, du bliver mobbet. Nå, det sagde jeg. Så jeg giver mange stykker på munden. Nå! Ja. Ikke mere. Ikke mere. Jeg lader den gå trække af med næsen. Det kan nok godt. Ind mere. Han åbner munden. Jeg skal mere om at få den i munden. Okay, det er man godt. Er du klar? Big surprise. Jeg bliver her. Og lige ud, der er ikke. Goffer, kig på mig. Kig på kameraet. Hallo, på lidt om et. Prøv at sige happy face. På nogen film. Vind med. Hallo, Goffer. Hvad er det, du siger? Hallo. Hallo, læg stille på fanden. Vil du ikke Iron Man? Hallo, Bill. Hvad er James Bond? Hvor vil du af den? Hallo. De store for. Jeg holder lampen, så filmer jeg ham. Skal vi ikke gøre ham ud for? Hold i lampen. James Bond. Prøv at komme ud af den. Vil du stadigvæk gerne ud af vinduet, Goffer? Jeg skal det. Hallo, vi trækker ham herover. Nej, ikke muligt. Hallo, bind ham her. Bind ham i albuen. Hey, giv mig mit kamera. Altså, det er min. Det gør ikke ondt. Goffer. Hey, lys herovre. Lys. Goffer, se heroppe. Jeg kan sgu da ikke se deroppe. Hey, der er ikke nok kamera, hvis man kan snakke. Hallo, Kim, vi trækker ham lige herhen. Ja, lige hen. Vend ham om. Eller man skal se ham. Jeg trækker ham herover, hvor der ikke er. Jeg vil ikke stoppe mig fucking boller. Det var sådan, hvad det er. Bare var ikke den spot. Hey, Goffer. Eller prøv at se, vi bliver spot. Jeg tænker på... Han har da ikke en, der har Bluetooth i sin computer. Jo. Der står her. Goffer skal snart have tape. Ja, nu. Og så skal jeg tape. Okay, hallo. Nu gør vi noget, nu må jeg selv komme ud. Lad os se det, Goffer. Prøv lige at hjælpe mig nu. Hvor vil du komme hen? Det er bare lidt herover, ja. Giv
bliver en lang nat, Goffer. Ej, det er faktisk lidt synd. Lige på nipples. Hvor skal det hen? Eller godt, må ikke få mig til et lille stykke. Godt, må ikke få sætte et lille stykke på din pikko. Bare begynder at spænde på den ham. Han kan ikke gøre noget modstand. Han kan ikke gøre noget modstand. Ej, så skal jeg nok. Så vil det godt rive. Det skal være et sidste stykke. Han er sjov, de fem voksne op. Fuck, de kommer til at gøre noget. Jeg er så færdig. Fucking runner! Hey, han kan snakke. Jeg kan ikke rigtig Fuck, du så en fed sted! Det smagte den. Det her det er det, vi kalder venskab i Handle og Biersted. Vil I gøre det der med hans pikker, eller hvad? Så tror jeg, I skal have buksen. Det var væk. Du skal have den. Vi skal lige falde lidt til ro. Ja, bare lad ham ligge. Skal du have mere shake på godt? Står der fandme øl? Det var første snap, jeg har taget første snap. Hvem tager næste snap? Der er ikke nogen. Giv mig da godt døren. Ej, du går rundt sådan her. Jeg tager ikke underbukser, det er ikke. Jeg gør heller ikke. Siger du så godt, hvis du tæppet af? Nej, ikke. Hallo, er der ved at få tape med munden? Hvor lam. Og hvis nogen tager i hovedet. Prøv nu at lade være med at råbe. Eller nu skal jeg bare lade ham ligge. Bare lade ham ligge. Det er du komme ud af. Okay, så stopper vi kameraet. Det var det, de var færdige. Hvad har du fået det der? Au! Giv ham bare lapper med knæet. Jeg kan ikke rigtig holde ned. Nej, det slipper mig fri. Hallo, ryk lidt pænt. Au, du skal ikke på PTV. Det var heller ikke god nok. Han er ikke god nok. Og hvis du spytter, så slår vi dig. Du må række op i morgen. Jeg kan ikke rejse morgen. Hårde ord for en lille fyr. Hvad med at sætte sig ned til det der? Ja. Det tror jeg så stinger over. Det er virkelig godt. Jeg har ondt i albuen, eller skulderen nu. Nå. Jeg har ondt siden overalt. Men jeg kan prøve at se min profil, ikke også? Hvor er det? På Vandvej. I smadrer snart en mobil, mand. Det er kraftigt med ligeglad med. Slapper af med den mobil der. Lad være! Ja, med at skubbe til ham. Du er ikke. Det er fucking min bælte. Okay. Det klør på min ryg. Så er det endelig lige bare på. Godt for at sige farvel til kameraet. Nej. B-bogen er ikke op i morgen. Hvor meget plads har du på din computer?